mangler et eller andet her. Alt lige i midten mangler. Og der er heller ikke fyldt på stadion. Det er virkelig underligt. Til Brasilien VM-kamp. Godmorgen, vi er taget ud til Villaggio Mall, hvor vi skal se, hvad de har af butikker og gondoler og hvad de ellers har. Så er vi kommet til Aspire Park, her ved siden af Villaggio Mall. Kom så, Andreas, du kan godt. Ja, lige til. Nej, det var det her. Samstedet. Thumbs up til minus one. Som de eneste havde åbent under fredagsbøl. Så er vi på vej ned til metrostationen endnu en gang. Vi skal til Alwakra, hvor vi bliver samlet op af en chauffør, som vil tage os ned til Sandline Beach igen for at køre med ATV. Nå, så er vi blevet ringet op, at det er sted, der udlejer de der ATV'er, og vi kan ikke få lov til at køre ud i ørkenen, fordi der har været så mange uheld og en masse udlænding på hospitalet. Så vi kommer til at køre på en bane til en reduceret pris. Det er what it is. Det er politiet, der kommer og lukker ned her til formiddag. Så kører vi, Jakob. Check the mic and make sure it sound right, boys. Nu skal vi til Lusail Stadion og se Brasilien mod Kamerun. Der er allerede en helt sindssyg stemning her. Er det ikke der, vi skal ind? Lidt for dyrt. Der mangler et eller andet her. Alt lige i midten mangler. Og der er heller ikke fyldt på stadion. Det er virkelig underligt. Til Brasilien VM-kamp. Så har vi lige haft kampens første store chance til Brasilien, hvor de var tæt på at score på hovedstød. Så er der halvleg. Det står 0-0 mellem Brasilien og Kamerun, og indtil videre spiller Brasilien bedst, men Kamerun er også kommet frem til nogle få chancer. Folk begynder at udvandre fra stadion efter 78 minutter. Det er simpelthen en tør og kedelig kamp. Så kom der gang i kampen. I det 90 minutter scorer Kamerun. Ja, målscoren for Kamerun fik så rødt kort, fordi han tog trøjen af og havde et godt kort i forvejen. Det er virkelig dumt. Kamerun vandt 1-0 over Brasilien her på Lusail Stadion, men desværre så endte den anden kamp 2-3 til Schweiz, og de går videre på gruppen, og Kamerun er altså ude af VM.